Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. I dag er den 16. mars 2014. Vi har med Sura 3 at gøre. Inna alhamdulillahi nahmadahu wa nasta'inu bihi wa nastaghfiruhu wa nastahdih. Wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyati a'malina. Man yahdihi allahu fahuwa al-muhtad wa man yudhilhu falan tajida lahu waliyan murshida. Wa usalli wa asallimu ala al-mab'uthi rahmatan lil'alamin. نبينا وحبيبنا محمد عليه وعلى آله وصحبه أفضل الصلاة وأتم التسليم. يقول الحق تبارك وتعالى في محكم التنزيل بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فإن خير الكلام كلام الله العلام، وخير الحديث حديث رسوله الكريم صلوات ربي وسلامه عليه. يقول عليه الصلاة والسلام: عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي، عضوا عليها بالنواجذ، وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وإياكم منها بمنه وفضله وهو على كل شيء قدير. أما بعد، كاب وأسستي إسلام. Inshallah, min intention i dag er, at jeg vil gerne afslutte al-usul al-thalatha, og de hensigten. Og så holder vi salatpause omkring kl. 15.35, og så vender vi tilbage, og så bruger vi den tid, der skal bruges for, at vi kan komme igen, inshallah ta'ala. Det er ikke sikkert, at vi kan nå at køre Riyad al-Salihin i dag, men hensigten er, at vi gør usul al-thalatha færdig, så vi kan ligesom afslutte, så vi kan starte en ny serie op, bi'idhnillahi ta'ala. Så husk, at det vi kommer til at tale i dag, vi kommer lige snakke om al-ba'ath, opstandelsen, at folk de blev sendt tilbage efter døden, og så kommer vi til at snakke om al-hakimiyya, og så snakker vi om al-tawarid. Og det er et vigtigt emne for enhver muslim at lære og kunne. Som de fleste af jer kender, hvor Allah subhanahu wa ta'ala har testet kuffar i sin tid, hvor Allah subhanahu wa ta'ala har ligesom testen med hensyn til opstandelsen efter døden. Og Allah subhanahu wa ta'ala, som han sagde i surat al-An'am, vers nummer 29-30, وَقَالُوا إِنْ هِيَ إِلَّا حَيَاتُنَا الدُّنْيَا وَمَا نَحْنُ بِمَبْعُوثِينَ. وقالوا تساي إن هي إلا حياتنا الدنيا وصلوا أعدها ليو سمع الدنيا سمع هي بريوان وما نحن بمبعوثين ببليك سنتباي ولو ترى إذ وقفوا على ربهم بستكيجا وصيانا لستو أوفا داسكوز سكيبا قال أليس هذا بالحق سبيل الله سبحانه. Er det her ikke sandfærdigt? Er det her ikke al-haq? Qalu bala wa rabbina. Nu har de anerkendt, at Allah er skaberen, og det der er sandfærdigt. Qala fadhuqu al-adhab. Straffen kommer det til at smage. Bima kuntum takfurun. Med det, som I har benægtet. Og desværre, vi lever i en tid, hvor nogle muslimer nu om dagen begynder at benægte noget af islam og acceptere noget af islam. De begynder at tage noget af islam, som matcher deres forstand, og afvise nogle af tingene, som de har lært af kuffar. Og en af de ting, som er faktisk, for eksempel, der var en, der diskuterede med mig og skrev til mig: hvordan kan det være, at Allah subhanahu wa ta'ala har sendt Muhammad sallallahu alaihi wasallam til at befri mennesker, og slaveri i islam er tilladt? Så svarer jeg: Allah subhanahu wa ta'ala ønsker, at alle mennesker retter sig henvendelsen til islam, og at befri slaveri, det er et godt, og det har Muhammad sallallahu alaihi wasallam og sahaba gjort. Men at der forekommer slaveri i islam, hvor man tager den fra kuffar, og det bliver muslimer, så er det bedst at befri den, hvis man vil. Men alligevel, der ligger en retfærdig behandling, som Allah subhanahu wa ta'ala forlanger, at en muslim skal gøre. Og det er derfor, at vurderingen, som muslimerne nu om dagen tager sig, er afhængig af deres lyst og begær, eller deres egen oplevelser. Mange muslimer kører på, at de
finder ud af, at hvad de oplever, eller hvad de lærer, eller hvad de studerer hos kuffar, det skal de praktisere hos muslimerne. Og det er derfor, kig på al-hijab, kig med hensyn til hijab, hvor al-yahud, jøderne, da de skulle ikke adskille sig fra kristne eller de øvrige, hvor yahud har været mindretal i forhold til de øvrige kristne, så har al-yahud, jøderne, gjort det sådan der, at de begynder at finde på alle mulige ting. Allahumma shaykh al-amin shansiyyati Allah subhanahu wa ta'ala kuffar sallallahu Allah ma shaykh al-amin shansiyyati Allahs ydmygelse kuffar på grund af det ydmygelse. Naam, det er også korrekt. Shaykh al-amin shansiyyati har ret i hans dejlige tafsir. Nå, naam, jeg er med. Og hvis du kigger i Yahud, så har Yahud indre. Så begyndte de at tage hat på, så begyndte de at ændre på design. Og muslimerne nu om dagen, de vil ikke vise, at de er muslimer i deres udseende, så de adskiller sig. Men en af de bedste ting, som en muslim, han skal udføre, er at vise, at han er en muslim, hvor han adskiller sig fra kuffar. Og den fejl forekommer hos mange mennesker, hvor de tror, at de skal ligesom klikke med kuffar, både i udseende, også i handling. Og det er en fejl. Der er mange mennesker, der benægter al-ba'ath, at folket bliver sendt igen. Men selv al-ba'ath, den er kommet i tawatur, i flertal, hvor Allah har sendt profeter og budbringer, og diverse bøger har indikeret, at de kommer til at stå over for Allah subhanahu wa ta'ala ved dommedagen. Og alle menneskerne kommer til at blive dømt, selv kristne og jøder, også de øvrige, som vi ikke anerkender for at være trosretninger, vi siger, at de har anerkendt, at de skal blive dømt hos Allah den almægtige. Og nummer to, at selve hjernen har anerkendt, at selve opstandelsen er en haq. Hvor vi alle sammen kommer til at stå over for Allah subhanahu wa ta'ala. Fordi vi siger, at hvordan skal et menneske være skabt af ingenting? Og det er derfor Allah siger i surat al-Rum, vers nummer 27, وَهُوَ الَّذِي يَبْدَأُ الْخَلْقَ ثُمَّ يُعِيدُ. Det er ham, som starter skabelse, og så han får den der skabelse til at vende tilbage. وَهُوَ أَهْوَنُ عَلَيْهِ. Det er lettere for ham at skabe et menneske, end at starte hele den her univers. Hvorfor? Fordi skabelse af univers er for ham noget, som for os er noget, som er stort. Og skabelse af et menneske for os viser det i forhold til det andet, er noget let. Det er let for Allah subhanahu wa ta'ala. Men hvis du kigger konklusionen af, at den store ting, som Allah subhanahu wa ta'ala har skabt i forhold til, så vil skabelse af et menneske være almindelig. Surat al-Anbiya, vers nummer 104. Allah subhanahu wa ta'ala siger, كما بدأنا أول خلق نعيده. Ligesom vi har skabt den første skabelse, vi får den her skabelse til at blive skabt igen. وَعْدًا عَلَيْنَا. Det er noget, som vi har lovet. Ja. Og det hænger vi på. إِنَّا كُنَّا فَاعِلِينَ. Et hvert menneske, hvor hans skabelse har været til stede, så vil Allah få den skabelse til at vende tilbage i samme udseende. Hvor, hvis der har været nogle mangeldele på grund af omskæring eller lignende, så vil disse ting være i udpluk igen. Og det er derfor Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han siger, at mennesker, når det bliver skabt igen, det bliver skabt ligesom deres første skabelse. Subhanallah. Og det er derfor, at mennesker, når de står i Arasat yawm al-qiyama, når de står i den her dommedagens straf eller dommedagens modtagelse,
Så står folket nøgne. Så sagde Aisha radiyallahu anha wa ardaha wa awrata, kommer jeg til at stå nøgne, og menneskene vil ikke. Så sagde Muhammad s.a.w. folket har travlt med noget andet. Folket har travlt med noget andet. Det er ikke det, som vil få mennesker til at observere, hvem der er hvad, men mennesker har travlt med sig selv. Hvis vi kigger med hensyn til den skabelse, så vil du se i surat Ghafir, vers nummer 57, hvor Allah subhanahu wa ta'ala siger, لَخَلْقُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ أَكْبَرُ مِنْ خَلْقِ النَّاسِ. لَخَلْقُ skabelse af himlene og jorden er større end skabelse af mennesker. Og det er derfor, hvis du kigger nøje i hvad Allah subhanahu wa ta'ala siger, skabelse af himlen og skabelse af jorden er større end skabelse af mennesker. Hvis du kigger i himlen, så står du og kigger kun i din første himmel. Og Allah har skabt 7 himler, og i hvert himmel er der malaika, og der er profeter. Og alt det, hvad der foregår op i himlen, er ukendt for os. Kun de ting, som Muhammad sallallahu alaihi wa sallam har set med sine egne øjne. Wal ard, jorden. De fleste af os, når vi graver et hul i jorden, så observerer vi nogle ting. Hvem har skabt det her jord? Hvem har skabt under jorden? Hvem har skabt, til du begynder at dyrke dig endnu yderligere ned i jorden? Det er Allah. Og hvad der ligger i det her jord, det er kun Allah, der ved det. Og så siger Allah, det her skabelse af de her ting er større end skabelse af dig. Og så tager din hånd, eller din arm, eller din ben, eller whatever, eller lige meget hvad du har, og så kig nøje på din skabelse. Og så se hvad du har. Du har hud, og du har nogle blodår, og du har nogle sener, og du har alle mulige ting. Hvis du går hen i et eller andet anatomi på og begynder at kigge på din hånd, hvad er det den opstår af? Og nogle ting kender vi, og nogle ting kender vi ikke. Hvem har fået det her ting til at blive sat i det her? Det er Allah, den almægtige. Allah siger i surat al-Ahqaf, vers nummer 33, أَوَلَمْ يَرَوْا أَنَّ اللَّهَ الَّذِي خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَلَمْ يَعْيَ بِخَلْقِهِنَّ بِقَادِرٍ عَلَىٰ أَنْ يُحْيِيَ الْمَوْتَىٰ. الله أكبر. أَوَلَمْ يَرَوْا أَنَّ اللَّهَ كَلِيكْسِي أَتِيَا اللَّهَ سَمْهَا سْكَبْتْ هِمْلٍ أَيُّوَ وَلَمْ يَعْيَ بِخَلْقِهِنَّ هَمْ بِلِكْتْ خَطْئَ ala an yuhyi al-mauta, ay heller hvis han skal skabe de døde. Bala, bekræftende, innahu ala kulli shay'in qadir. Desværre, der er mange mennesker, der undervurderer Allahs magt. Der er mange mennesker, der tror, at magthæverne har større magt end Allah subhanahu wa ta'ala. Og det kan man se nu om dagen, hvor menneskerne, deres tro på, at islam vender tilbage, er svag. Og det er derfor nu, du hører tit og ofte, hvor folk siger, tror I overhovedet, at islam vender tilbage? Tror I overhovedet, at vores din kommer til at være den overkommende din og bestemmende på jordkloden? Tror I, at la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, kommer til at bestemme over de muslimske lande og vil erobre de øvrige? Tror I, at Palæstina vender tilbage til muslimerne, og vi er jahud ud? Alle de her spørgsmål, hvis en muslim har tvivlsomheder omkring det, så har han et problem med sin din. Jeg gentager, hvis en muslim har et problem med at tro på, at islam vender tilbage, og at vi kommer, at muslimerne kommer til at bestemme og afgøre, og begynder til at etablere Allahs lov på jorden, så har den muslim et problem med sin din, med sin aqida, med sin forståelse. Desværre, nationen er ramt af sygdommer.
Og når jeg siger, at nationen er ramt af sygdom, så er det én. Men nationen er ramt af masser af sygdomme. Og sygdom, som nationen er ramt af, er logik. Logik. At bruge logik. Og det er derfor, at mange mennesker kan se tingene med deres egen øjne. Og hvis de ikke kan se det på andet vis, så begynder det at være mistroisk. Og tro på, at det her, det kan ikke lade sig gøre. Og det er en fejl. Desværre, der er mange mennesker, der er havnet i det her fejl, fordi deres aqida er ikke stiftet korrekt, er ikke gjort absolut rigtigt. Allah subhanahu wa ta'ala siger i surat Yasin, vers nummer 81-82. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم أوليس الذي خلق السماوات والأرض هم som har skabt himlene og jord, har han ikke magt til at skabe noget lignende? Bala, bekræftende. Bala, bekræftende. Kun Allahs vilje, der kan få islam, og ingen profeter er tilbage, med mindre Isa ved slutningen af dommedagen. Og når de store dommetegnene er kommet, så vil Isa vende tilbage. Bala bekræftende, wa huwa al-khallaqul alim, og det er ham, som er skaberen, og det er ham, som har alt viden har. Innama amruhu, hans magt og styrke. إِذَا أَرَادَ شَيْئًا Hvis han ønsker noget أَنْ يَقُولَ لَهُ كُنْ فَيَكُونَ Hvis Allah ønsker noget, så vil han få det her ting til at være ligesom han ønsker Subhanahu wa ta'ala. De fleste af os kigger på jord, som har været forladt, og intet har rørt det. Og lige så snart Allah Subhanahu wa ta'ala sender regnen, så vil I se, at den her jord kommer til opstandelse igen. De fleste der også kigger på den her tørke, som muslimerne i vores tider i de tidligere år er blevet ramt af. Hvis du venter med dit spørgsmål til allersidst, så skal jeg nok svare dig, inshallah. Hvis du venter til allersidst, så vil det være bedre. Skriv det ned på et stykke papir, så kan jeg besvare dig bagefter, inshallah. Så er du ikke afbrudt, mashallah. Barakallahu fik. Allah siger i surat Fussilat, vers nummer 39. وَمِنْ آيَاتِهِ أَنَّكَ تَرَى الْأَرْضَ خَاشِعَةً فَإِذَا أَنْزَلْنَا عَلَيْهَا الْمَاءَ اهْتَزَّتْ وَرَبَتْ وَمِنْ آيَاتِهِ مَا اللَّهُ سَتَعْنِ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى أَنَّكَ أَتُوْعَ Og Muhammed, tar al-arda khashi'a, det vil sige, den er tør, total sulten efter vand, total tørstig efter vand. Fa'idha anzalna alayha al-ma'a ahtazzat wa rabat. Når vi sender vand til den, så ryster den, og så begynder den at give afgrøde. Så begynder den at løfte sig op, så begynder den at give det, den skal give. إِنَّ الَّذِي أَحْيَاهَا لَمُحْيِي الْمَوْتَى Ham, der har skabt den, det er ham, som får de døde til at komme til livs. إِنَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ Og Allah subhanahu wa ta'ala, han er magtfuld over alt. Nummer 3. Al-hissu wal-waqi' At føle, og definition af waqi', det vil sige, du føler dig i, det vil sige omstændighederne. Hvis du kigger, hvad er det, der sker? At røre nogle ting, at se nogle ting, og omstændighederne er til stede. De fleste af os kender til Surat al-Baqarah, vers nummer 259, hvor Allah subhanahu wa ta'ala siger, أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها Ligesom den person, der gik forbi, الحس والواقع at føle omstændighederne vers nummer 259 surat al-Baqara Allah subhanahu wa ta'ala siger
أو كالذي مر على قرية. ليسم دن بسون تكيك فوبي قرية. ذا القرية قرية دي سيا سمو ستيل ورابون فو منسكا وهي خاوية على عروشها. دن ليسم فالف خاينان. قال أنا يحيي هذه الله بعد موتها ودنزل الله فدنها by, eller den her lille by til at komme til livs efter en død. فَأَمَاتَهُ اللَّهُ مِئَةَ عَامٍ. Nu kommer testen til den person. Allah subhanahu wa ta'ala lad ham dø 100 år. ثُمَّ بَعَثَ. Han lad ham vende tilbage. Lad ham dø 100 år og lad ham vende tilbage. ثم بعثه وهن vend tilbage. قال كم لبثت. Hvor lang tid har du været der? قال لبثت يوما او بعض يوم. Jeg har været der en dag eller to dage. قال بل لبثت مئة عام. Men du har været død 100 år. فانظر الى طعامك وشرابك لم يتسنى. Kig på din mad og tænk, kig på din drikke, den er ikke blevet skiftet eller ændret. وَانْظُرْ إِلَىٰ حِمَارِكَ. Kig på dit æsel. وَلَنَجْعَلَكَ آيَةً لِلنَّاسِ. Vi vil gøre dig til at være et tegn for mennesker. وَانْظُرْ إِلَىٰ الْعِظَامِ. Kig på selve benene. كَيْفَ نُنْشِزُهَا. كَيْفَ نُنْشِزُهَا. ثُمَّ نَكْسُوهَا لَحْمًا. Hvordan vi samler den, og bagefter vi begynder at påfylde den med kød. فَلَمَّ تَبَيَّنَ لَهُ قَال. Når han har fundet af og observeret med sine øjne og har bekræftet, hvad han har set, så svarer han: قَالَ أَعْلَمُ أَنَّ اللَّهَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. Jeg ved, at Allah han er magtfuld over alt, og han kan gøre, hvad han vil, subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Et menneske nu om dag kræver masser af beviser og masser af svar, og alligevel de står i tvivlsomheder over deres egen del, selv det mindste. Hvor muslimerne nu om dagen begynder at betvivle på masser af ting i din og siger: hvad er din kilde? Hvad er din bevis? Alligevel, selvom du giver ham en kilde, og selvom du giver ham en bevis, han har mangel, han har mangel på forståelse af disse kilder og disse bevis. Og det har vi masser af ting, også når folk læser. Der er mange, der læser fatwa til ulama, og læser fatwa til shuyukh, og så kigger de på det, og så sluger de den fatwa, ligesom den er. Og så følger de ham eller hende, hvor de siger halal eller haram, og så bagefter spørger du ham: ayyuhal muqallid, dig som følger den sheikh, hvad er det du kæmper for? Jamen jeg kæmper for den fatwa. Hvad er den fatwa bygget på? Det ved han ikke noget om. Hvad er den fatwas hovedmodel? Det ved han ikke noget om. Hvorfor den alims usul er bygget på den fatwa? Det ved han ikke noget om. Han siger bare, at det er haram, eller den er halal. Så det er bedst for ham, han lukker sin mund. Og det er en opfordrende til enhver person. Og derfor jeg griner, når folk siger til mig ofte: hvad er kilden? Så spørger jeg: ved du, hvordan du håndterer kilderne? Så siger han nej. Fordi håndtering af kilder, hvis jeg kommer med to hadis, den ene siger noget, og den anden ligner, at den modsiger den anden. Jeg giver et eksempel. Muhammad sallallahu alaihi wa sallam siger: la'anallahu an-namisa wal-mutanammisa. Forbandelse over hende, der plukker, og hende, der bliver plukket på. Og så har vi hadith af Aisha, hvor Aisha siger, hvis hendes mand beder hende om at fjerne det, hun har på sit ansigt, så skal hun gøre det. Så spørger jeg et hvert person, som har ilm: er det fordi Aisha musiger hadith af Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, eller har Aisha en anden forståelse for det?
Eller er der noget udadtil, som lyder til at være iskal, tvivlsom i forståelse for nogen, men ikke for han eller det. Og det er derfor, når folk fremlægger ofte beviser, så skal man indikere, hvad er det beviset siger. Og de kræver en, der har ilm. Ilm al-fiqh, wa ilm al-lugha, wa ilm al-usul. Ilm al-fiqh, at du forstår fiqh. Wa ilm al-lugha, ilm forståelse af sprog. Wa ilm al-usul al-fiqh. Hvad er det, du bygger den der asl på? Hvordan? Og hvorledes. Og det er vigtigt. Hvis de her ting er ikke til stede, så vil vedkommende ikke fatte eller forstå, hvad er det, han gør. Og det er derfor nummer 4, visdom. At der er visdom i, at menneskenes opstandelse er sandfærdig. Fordi Allah siger i surat al-Mu'minun, vers nummer 165. والله سبحانه وتعالى سيئ أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون توي فيها سكابتيا فقيوس أتل أصبنا يعلي تباي فتعالى الله الملك الحق فتعالى الله الملك الحق الله أبهاي سمع كون سمع سنفاري لا إله إلا هو ingen Gud er andet end ham. Der er ingen Gud der er sandfærdig til tilbedelse andet end ham. Rabbul Arsh, Rabbul Arsh, Herren over tron. Rabbul Arsh al-Karim, Al-Arsh, det er den tron som Allah har skabt. Al-Karim, gavmild. Allah subhanahu wa ta'ala siger i surat Taha, vers nummer 15. Inna sa'ata atiyatun akadu ukhfiha, litujza kullu nafsin bima tas'a. Inna sa'a, tid, atiyah, den vinder, den kommer. Akadu ukhfiha, den er skjult. Jeg gør den sådan er skjult, dækket. لِتُجْزَى كُلُّ نَفْسٍ بِمَا تَسْعَى. Så et hvert sjæl bliver straffet eller bliver belønnet afhængig af hvad den gør. Allah subhanahu wa ta'ala siger i surat An-Nahl, vers nummer 38. وَأَقْسَمُوا بِاللَّهِ جَهْدَ أَيْمَانِهِمْ. De sværger på Allah på de bedste vis af deres tro. لا يبعث الله من يموت. De sværede, at Allah sender ikke de døde tilbage. Bala, bekræftede Allah. Naam, ja. Wa'adan alayhi haqqa. Det er noget, som Allah har lovet. Og det er noget, som Allah holder til i hans lovning. ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Men de fleste af mennesker husker det ikke. ليبينن لهم الذي يختلفون فيه. For at vise dem de der ting, som de er i tvivlsom om eller uenige om. وليعلم الذين كفروا أنهم كانوا كاذبين. For at vise dem, som er vantro, at de er løgner. إنما قولنا لشيء إذا أردناه. Vores ord, det vil sige Allahs ord, til noget som vi ønsker. Allahs ord til noget som vi ønsker. إِذَا أَرَدْنَاهُ. Hvis vi ønsker den, at den skal være der, så siger Allah أَن نَقُولَ لَهُ كُنْ فَيَكُونَ. Så skal vi sige til den, bliv, så bliver den. Allah siger i surat At-Taghabun, vers nummer 7. زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا. De vantro, de har hævdet, at de bliver ikke vendt tilbage. Så siger Allah, قل بلى وربي. O Muhammad, sig بلى وربي. Ja, bekræftende, og jeg sværger ved Allahs navn. لتبعثن ثم لتنبئن بما عملتم. Ikke nok, at I vender tilbage,
Men I kommer til at blive pånævnt, hvad er det for nogle ting, I har foretaget jer. وَذَلِكَ عَلَى اللَّهِ يَسِيرٌ Og det der er lidt hos Allah subhanahu wa ta'ala. Forfatteren han skriver وَأَرْسَلَ اللَّهُ جَمِيعَ الرُّسُلِ مُبَشِّرِينَ وَمُنذِرِينَ وَالدَّلِيلُ قَوْلِهُ تَعَالَى رُسُلًا مُبَشِّرِينَ وَمُنذِرِينَ لِأَلَّا يَكُونَ لِلنَّاسِ عَلَى اللَّهِ حُجَّةٌ بَعْدَ الرُّسُلِ Allah har sendt de fleste budbringer, mubashirin, kommer med tafsir, at fortælle om Allahs din, subhanahu wa ta'ala, wa mundhirin, advar, og beviset er, surat al-Nisa, vers nummer 165, hvor Allah, subhanahu wa ta'ala, siger, rusulan mubashirin, budbringer, som kommer med nyhederne frem. Wa mundhirin, advar. For at yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul. Så der ingen kan der stå i det her sammenhæng, som viser, at der er nogen, der har ret over for Allah subhanahu wa ta'ala ved yawm al-qiyamah. Der er mange mennesker, der vil stå og sige, jeg har ikke fået en budbringer. Jeg har ikke fået en til at rette mig. Jeg har ikke fået at vide, at ham eller ham, så har sagt til mig noget som helst om Allahs din. Men, det er blevet sådan der, at vi som regel står i den situation og siger til os selv, hvad er det vi vil. Hvorfor har Allah sendt budbringer? Og hvem er den første budbringer? Og hvorfor skulle en budbringer komme? Og hvad skulle en budbringer have med sig? Det er bare nogle spørgsmål, som vi er nødt til at svare på, for menneskerne har ret til at vide hvorfor. En budbringer, han skal bære et budskab. Og budskabet er at kalde menneskerne til haqqa, at kalde menneskerne til tawhid. At kalde menneskerne til at tilbede Allah subhanahu wa ta'ala. At kalde menneskerne til at vende tilbage til Allah. Og at selve tilbedelse til Allah er ren. Og at lade være med at sætte en partner ved siden af Allah subhanahu wa ta'ala er et must. Og at følge Allahs bog i de her nationer, som eller at følge Allahs bog, ligesom Allah har nedsendt bøgerne. Og det er et must for et hvert nation at følge. Og afsluttende budbringer er Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Og der har været tvivl, hvem er den første budbringer. Men forfatteren har valgt, at det er Nuh. Og så siger han, وَأَوَّلُهُمْ نُوحٌ عَلَيْهِ السَّلَامِ Den første er budbringer er Nuh alaihi salatu wassalam. وَأَخِرُهُمْ Muhammad. Og den sidste af dem er Muhammad. Og beviset er surat al-Nisa. Beviset er surat al-Nisa, vers nummer 163, hvor Allah subhanahu wa ta'ala siger, Inna awhayna ilayka, kama awhayna ila Nuh, wa nabiyina min ba'deh. Vi har inspireret til dig, ligesom vi har inspireret til Nuh og de øvrige budbringer eller de øvrige profeter. Der er mange af jer, der står og siger, hvad er forskellen mellem en profet og en budbringer? Er nogen af jer, der ved, hvad er en budbringer, og hvad er en profet? Et spørgsmål. Hvad er en budbringer, og hvad er en profet? Lad os nu se, om jeres... Budbringer kommer med bud. Profet bærer mere end det. Kan jeg ikke huske præcis hvad. Hvad siger de andre? Budbringer kommer med en ny lov. Skrift. Perfekt. Og en profet? Nej,
Og en profet, han følger de forhenværende lov. Nabi, nej. Og det er også rigtigt. Og det er det definition, som man siger. Og en budbringer, han har en ny lov, ny skrift, som menneskene skal følge. Og en profet, han følger ligesom Musa og hans bror. Og hvad hedder hans bror? Jamen Shaykh. Musa og hans bror. Hvad hedder hans bror? Harun, alaihissalatu wassalam. Harun var en profet. Og Musa var en profet og budbringer. Og det er derfor, der har også været uenighed blandt ulama. Hvem er hvad? Der har været uenighed blandt ulama, hvem der er hvad. Og nogen har den konklusion at sige, at en profet kan også være en budbringer og omvendt. Men for at ligesom det, som Ahle Sunna wal Jama'a er generelt på, ligesom vi har nævnt, en budbringer kommer med en ny lov, og en profet følger den forhengivende lov, som der har været tidligere. Og der er ikke noget i det. Og sådan er det bare. Og det er derfor, at det er vigtigt, at man kender til disse definitioner af begge to. Det er meget godt, at man kender til definitioner af begge to. Hvad er disse budbringer? Allah subhanahu wa ta'ala siger i surat al-Anbiya, vers nummer 25, hvor Allah subhanahu wa ta'ala siger, وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ إِلَّا رَسُولٌ. Vi har sendt før dig en rasul, en budbringer, إِلَّا نُوحِي إِلَيْهِ, hvor vi har inspireret til ham, أَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا أَنَا فَعْبُدُونَ, at der er ingen, som er sandfærdig til tilbydelse andet end mig, så skal du tilbyde mig. Og hermed kan man sige, at Sheikh al-Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab, når han har brugt det her, så har han valgt, at Nuh alayhi salatu wassalam er kommet ligesom før Idris. Fordi der har været noget, hvor de sagde, Idris skulle være før Nuh, og det er ikke rigtigt. Fordi Idris alayhi salatu wassalam, han kom til Bani Israel, og Nuh er før. Og den sidste budbringer er Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Og det der er nævnt i surat al-Ahzab, vers nummer 40. Sende både opgaver ikke at tvinge, men at overbevise. Det skal tydeligt bekendtgøre Guds lov, gøre folk opmærksom på de fejl, de begår og vise. Hvis de afviser at tro, de helt egne ansvar, hvis nogen gør oprør mod Gud, de har ham til at straffe på sin... Der er ikke nogen, der siger, at sende bud er et tvinge. Allah siger i Koran, la ikraha fid din. Allah subhanahu wa ta'ala siger, la ikraha fid din. Og det kommer vi også til at snakke om. Der er ikke nogen, der siger, at deres opgave skal være at tvinge. Hvis det har været at tvinge, så skulle Muhammad have tvunget sin onkel til islam. Og det kunne han godt, hvis han ville. Og det er derfor, islam er ikke noget, hvor man tvinger folk, a'udhubillah. Så jeg kunne ikke se, at den der citat har en plads her, fordi der er ikke nogen, der snakker om, at deres opgave er at tvinge. Og det er derfor, Allah subhanahu wa ta'ala siger, mundhir, mundhir. Og det er derfor, der er forskel mubashir, at fortælle nyhed om jannah, wa mundhir, advar folk om jahannah. Og det derfor behøver jeg ikke at skrive alt det der, fordi Allahs ord er bedre end alle menneskernes ord. Og det derfor, når Allah subhanahu wa ta'ala siger rusulan mubashirin wa mundhirin, så behøver du ikke bruge citater fra mennesker, fordi Allahs ord taler for sig selv. I surat An-Nisa, vers nummer 165, hvor Allah subhanahu wa ta'ala siger rusulan mubashirin wa mundhirin, så tegner du rundt om mubashirin. Hvad er det, de skal lave tabshir om? Hvad er det, de skal fortælle om? Deres nyhed er al-jannah, færdig, al-jannah. Så skriver du paradis, så siger jeg, hvordan kommer man ind til paradis? Du kommer ind til paradis, så jeg gør 1, 2, 3, 4, 5 og så videre. Så siger, står der her, wa mundhirin, advar.
ett varsla. Och ett varsla emot väl att man havnar i helvete, så skriver du helvete. Hvordan kommer man i helvede, så begynder du at oprense de ting, man kommer i helvede. Sådan er det bare. Allahs ord er bedre end alle menneskenes ord. Og det er derfor, at det er vigtigt, at man holder citaterne til Quran og Sunna i første omgang, og bruger syuruh til det øvrige. Naam, naam. At tvinge, det betyder, at du tvinger en person til at vælge. Og det er derfor, når muslimer, kristne og jøder eller nogle øvrige under islamiske stat, de dyrker deres egne, de dyrker deres egne tro, som de er i lukket, samfund, i lukket samfund, ikke i åbent samfund, som mange tror. Og det er derfor, at sige, at muslimerne tvinger øvrige til at komme til islam, de er forkert. Men de har den frie vilje til at vælge. Men når man er muslim, hvis man er muslim, så skifter man tro til noget andet. Her så falder hammeren. Når du har været muslim, du har sagt la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah, og du vil skifte, så falder hammeren, hvor man siger, da Muhammad s.a.v. siger, man baddala dinahu faqtulu, ham som skifter sin din. Og så er der nogen, der siger, din er islam, så skal han dræbes. Prøv at give mig et spørgsmål til allersidst, fordi jeg har en meget, meget skrab tidsplan. Så tager vi det derover bagefter, inshallah. Allah subhanahu wa ta'ala siger i surat al-Ahzab, vers nummer 40. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Muhammad sallallahu alaihi wa sallam har ikke været en far, til nogen af jeres mænd. ولكن من رسول الله ولكن رسول الله بروفيت بودبرينغ الله وخاتم النبيين سلوتنينغ آل بودبرينغ أو بروفيت وكان الله بكل شيء عليما أحمدية سنود أو بدراوة إذن آية ورسية وخاتم النبيين أساسية وخاتم بتصدر غين jeg har aldrig set nogen, som er så dårlig til sprog, at de vil oversætte det her ord, hvor de siger, وَخَاتَمَنْ نَبِيِّن til at være ringen af profeten, at han har fået en ring. Men selve siyaq, det vil sige selve opbremsning af ordforrådet, den er sat sådan der, og står der, وَخَاتَمَنْ نَبِيِّن, det vil sige afsluttende af alle budbringere og profeter. Ingen profet efter Muhammad s.a.w. og dem som tror at der er en profet efter Muhammad, han er kafir, murtad, adu Allah wa adu al-islam. Er der udhur i det? Der er ingen udhur i det. Fordi shahada anna Muhammad al-Rasulullah, den indbærer at man skal tro at Muhammad er den sidste budbringer. Og det er wajib for en at lære. Så hvis man ikke kommer ind, så kan man ikke indtræde i islam overhovedet. Så siger forfatteren Muhammad ibn Abdul Wahhab, og lyt over til hans smukke ord. Fordi det er nu, vi begynder at tale om noget, som har noget med den konkrete aqida til forståelse. Hvor han siger, وَكُلُّ أُمَّةٍ بَعَثَ اللَّهُ إِلَيْهَا رَسُولًا مِنْ نُوحٍ إِلَى مُحَمَّدٍ يَأْمُرُهُمْ بِعِبَادَةِ اللَّهِ وَحْدًا وكل أمة إدبعت نشون سم الله سن إن بروفيت تل فنوح تل محمد وهن كلد تل تلبرس الله ألين وينهاهم عن عبادة الطاغوت وأدبعت أم تلبر إدبع الطاغوت أو بكما تدفني الطاغوت والدليل قوله تعالى أو ببيسعى الله سوى سم هنسيه سورة النحل verse number 6 وهنسيه ولقد بعثنا في كل أمة الرسول أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. Vi har sendt til et hvert nation en profet, at I skal tilbede Allah, og I skal holde jer væk fra الطاغوت. Og så siger han, وافترض الله على جميع العباد, og Allah har beordret et hvert. Sin skabelse
الكفر بالطاغوت الدان الكفر بالطاغوت at benægte الطاغوت at دان الكفر det betyder hvor du går hen og benægter det والإيمان بالله at tro på Allah قال ابن القيم ابن القيم الجوالي رحمة الله han siger الطاغوت definition af الطاغوت ما تجاوز به العبد حده من معبود أو متبوع أو مطاع ما تجاوزه det som en slave har nået en højere status i form af ma'bud, tilbed, matbu' forfølt og muta' adlyd. Og vi kommer til at forklare det her. Hvis vi kigger, hvad Sheikh al-Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab, han fortæller os i hans smukke bog med hensyn til at være det, profeterne er blevet sendt til. Profeterne er blevet sendt til at befri mennesker fra at tilbede hinanden, kort sagt. At de skal vende til at tilbede Allah subhanahu wa ta'ala alene. Og her, hvis du kigger, så vil du ikke undgå at se, at et hvert nation har fået en budbringer eller en profet, som kommer advare den om shirk og har ophøjet den til at følge Allahs din subhanahu wa ta'ala. Og hermed kan man se, at selve tawhid, det betyder, at du tilbeder Allah subhanahu wa ta'ala ren, uden at du stiller en partner ved siden af ham. Og det som Ibn al-Qayyim fortæller er definitionen af tagut, og så siger han, hvor der er nogle mennesker, de elsker at blive tilbedt. Og der er nogle mennesker, de elsker, at de bliver forfulgt. Og der er nogle mennesker, der elsker, at de bliver adlydt. Og det her definition, det behøver ikke være, at de øvrige er sådan. يعني at vi har en alim, og han alim, han bliver tilbedt uden han ved det. Eller hans krav bliver tilbedt uden han ved det. Eller han bliver forfulgt uden han ved det. Eller han bliver adlydt uden han ved det. Det skal man ligesom adskille fra hinanden. Men at-tagut kommer at-tughyan. Og at-tughyan, det betyder, når man har opnået en højere ting, ligesom noget andet, den stiger, så stiger den over sit egen niveau. Tajawaz al-had, eller mujawazat al-had. Og det er derfor, siger Allah i surat al-Haqqa, vers nummer 11. Inna lamma tagha al-ma hamalnahu fil jariya. Når vandet har nået til et højpunkt, så har vi løftet Nuh-skibet. Det vil sige mushtaq min at-tughyan, det vil sige noget som har nået et højere punkt, har nået et maksimum punkt. Og det er derfor vi har mange mennesker nu om dag, de svære, der tilbyder tagut uden at de ved det. Der er mange af jer, der siger, hvordan kan man tilbyde tagut uden man ved det? Det kan man godt. Man kan godt tilbyde tagut, og man tror, at man kommer i nærheden af Allah. Og det gjorde Quraysh også. Quraysh tilbyde statuer, fordi de sagde, وَمَا عَبَدْنَاهُمْ إِلَّا لِيُقَرِّبُونَ إِلَى اللَّهِ زُلْفَى. Vi har ikke tilbydet dem an, at de skal få os til at komme i nærheden af Allah. Og det er, at de kan komme i nærheden af Allah subhanahu wa ta'ala, så siger de, vi er beskidte, og de her mennesker er rene. Og de kan få os til, at vi kan komme i nærheden af Allah subhanahu wa ta'ala. Og det er vigtigt for os, når vi kigger med hensyn til tagut, som Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullah, han forklarer. Ma'bud, matbu' muta'. Ma'bud, hvor man tilbyder dem. Og tilbydelse er direkte eller indirekte. Ma'bud, direkte eller indirekte. Ma'bud, direkte, hvor man laver en grav tilbydelse til personen selv. Ma'bud, indirekte, hvor man bruger pladsen til at være et særligt sted, som er helligt. Matbu', forfulgt, hvor man siger, at ham der elsker, at folk forfølger ham, tager sig af ham, og være med ham, og ophøje ham, ligesom nogle af sofisternes shuyukh, og ligesom shi'as shuyukh, hvor de følger dem blind. Og nu desværre er der også en del salafister, som nærmest tilbyder shuyukh. Hvis de siger shuyukh ord, så er deres ord 100% korrekt,
og de kan aldrig sige noget forkert. Så deres ord, eller taqlid, har ramt salafisterne, desværre. Taqlid har ramt salafisterne, desværre. Eller ahlil jihad, eller ahlil jihad, fordi når der er fejl i forståelse, så kan der opstå også fejl i handling. Og muta' adlyd. Og nu for eksempel om dagen, når folk begynder at benytte sig af nogle ord, hvor ordene kan være sand, men alligevel de kan også være forkerte. Og så alligevel den person han elsker, han bliver nærmest muta' adlydet. Og hvis han siger et ord, så kan han være magthaver. Så har han tvunget mennesker til at adlyde ham. Og der er ikke noget galt i det. Men der er nogen, de adlyder ham i alt hvad han siger, og sluger hvad han siger, uden at stille spørgsmålstegn eller stoppe ved det han siger. Fordi, lad os nu antage, jeg har sagt det før, hvis der kommer en sheikh, er I med alle sammen, jeg skal give jer et eksempel. Nu skal jeg åbne to partier. Den ene parti, det er parti nummer 1. Vi har shuyukh, de kalder det parti nummer 1. Den parti nummer 1, den hedder den islamiske parti. Er I med? Er nogen af jer, der gider at skrive det? Parti nummer 1, den islamiske parti. Der er ikke nogen, der har islamiske parti, mashallah. Tayyib. Parti nummer 2, den hedder Shaitans parti. Shaitans parti. Parti nummer 2, den hedder Shaitans parti. Nej. Hvad er forskellen mellem de to? Nej, glem lige det der. Men nu, jeg har en pointe. Jeg vil gerne ligesom give jer noget. Hvis du kigger i din første, udadtil viser din første, at den har et navn, der hedder det islamiske parti. Hvor islam indtræder ind i det her parti. Hvor når folk hører ordet islam, så skal folk forfølge. Fordi der står islam, så bliver folket narret, snydet. Så begynder folk at ligesom at følge den her parti og sige, den her parti er islamisk, uden at de tænker på, er det her parti halal eller haram? Hvorfor stiller det ikke spørgsmål ved det? Jeg prøver at fortælle med hensyn til adlydelse. Det jeg snakker om, adlydelse, for jeg snakker ikke om demokrati. Jeg prøver at fortælle jer, hvordan er det folk kigger på tingene. Det der får opmærksomhed af folk er navnet. Og det der bestræber folks forståelse er navnet. For det, når du skriver det islamiske parti, eller du skriver Shaitans parti, så det der får menneskerne til at acceptere, det er navn. Og det er derfor, når Sheikh al-Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab eller ibn Qayyim siger muta' adlyd. Så folk, når de kigger på, så kigger de på navnet, der hedder islam. Er du med? Og det er derfor, når du har et navn, så er det de navn, som folk vælger. Fordi når de kigger på det islamiske parti, så ser det, hvem står bagved det? Så ser det, dem, der står bagved det, er shuyukh. Shuyukh. Allahu Akbar, det vil sige ulama, lærte det. Om du accepterer dem eller ej, det er dit problem. Så siger de, shuyukh, de har ilm, de accepterer den handling, derfor menneskerne følger den. Så siger de, muta'a, så begynder de ligesom at være følger, matbu', du har matbu', følger, muta'a, acceptabel, adlydet. Hvorfor? Fordi du har et navn. Hvis vi går ned til den anden parti, der hedder shaitan, jeg kender det bare shaitan. Hvad er det første, der går ind i hovedet på folk, når du hører, at den parti hedder Shaitans parti? Hvad er det første, der går ind i dit hoved, når der står, at det parti hedder Shaitans parti? At det er kuffar. At der er noget, som ikke matcher eller passer.
Kan I følge mig? Så nogle gange, dem som kalder til noget, så skal de skifte navn til noget, som er halal. Hør efter, hvad jeg siger. Når de skal ændre på noget, så skal de ændre på noget, der er halal. Hvad betyder det? Det betyder, når jeg skal lave en ibadah, eller undskyld, når jeg skal lave en bid'a eller en kufur, så skal jeg dække det med noget, som er halal, det vil sige acceptabel. Så får jeg folket til at tilbede, og så får jeg folk til at følge, og så får jeg folk til at acceptere og adlyde. Skal jeg give et eksempel, eller har I et eksempel? Hvem har et eksempel, eller jeg giver et eksempel? Det bestemmer I. Aywa, må Allah belønne dig i Jannah. Mawlid al-Nabawi. Prøv at se her. Vi siger Mawlid al-Nabawi. Fødsel af Muhammad. Men vi siger ikke, vi siger det Mawlid. Mawlid. Hvad betyder Mawlid? Det betyder fødsel. Mawlid al-Nabawi. Så siger de Mawlid al-Nabawi, det er fødsel af Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Så siger de, Mawlid al-Nabawi, det er en fødsel af en profet, og en profet er en meget højprægeret person i islam. Derfor vi er nødt til at fejre hans fødselsdag. Så siger de, fejring af hans fødselsdag er ikke ligesom kristne. Hvordan? Nummer 1. Vi læser Koran. Nummer 2. Vi påminner folk om Muhammed. Nummer 3. Vi prøver at fortælle Muhammeds sira. Nummer 4. Vi fortæller om Muhammeds familie. Og 6 og 7 og 8. Vi prøver at finde på alt muligt. Alt hvad der er her, de kalder det kærligheden til Muhammed. Hvem kan modstå den her? Ha? Kan I se det? Allerede her, så står en person ligesom mundlam overfor, at vi skal lave en god gerning, for at vi kan vise, at vi elsker Muhammed s.a.w. Så kommer I salafister og siger, Mawlid al-Nabawi er bid'a. Hvorfor er Mawlid al-Nabawi bid'a? Fordi... Ja, det er række nummer 2 af Mawlid al-Nabawi. Det du skriver faktisk er meget sjovt, fordi der er en masjid for Bosnia i København om sommeren. Masjid Maghrib og Isha, der bliver det ikke Maghrib og Isha. De laver selve masjid, de fjerner tæpperne, de lægger bordene ud, de har købt sådan noget DJ-lys og alt muligt, og en DJ kommer. Og så laver de et sted til disco for bosnier og albaner. Så de samles alle sammen derover og fester og farver, men kun mellem dem. Så det er en form for kalse i masjid til noget andet. Så de skulle ikke undre mig bare, at de gør det. Og det er derfor her, der vil du se, at de reklamerer med af islam, men realiteten er bid'ah. Og derfor, når du skal vaske en person med hans bid'ah, så skal du fortælle ham om, hvad er det islam siger om bid'ah. Er I med? Tøj. Og det er vigtigt også, for eksempel her, at vi har en, som er god slave af Allah subhanahu wa ta'ala. Men folket er begyndt at tilbede ham. Det er ikke hans skyld, at folk begynder at tilbede ham. Men befolkningen, når de begynder at tage personen og gøre det, uden at han accepterer det her, eller ønsker en forfølgning, så er han ikke med i det her. Jeg tror ikke, at man ikke har lov til at slå til ham. Altså, man tror, at der er også en forhold. Allah subhanahu wa ta'ala siger i surat al-Nisa, vers nummer 59.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. يا أيها الذين آمنوا أودي فاستخون أل الله يمن إذل إهانس قرآن إذل إهانس سنة وأطيعوا الرسول نكمل السنة وأولي الأمر منكم. من بما أولي الأمر denne adlydelse, وَأُولِي الْأَمْرِ مِنْكُمْ, hvordan forstår vi det her? وَأُولِي الْأَمْرِ مِنْكُمْ. Allah forstår vi. Muhammad s.a.w. forstår vi. وَأُولِي الْأَمْرِ مِنْكُمْ. Hvad betyder det? Jeg er shaykh. Jeg skal lige have jer til at komme på banen. وَأُولِي الْأَمْرِ مِنْكُمْ. وَاوَ الْعَطْف. Skal vi... Allah islam. Ja, lad kæm. Ring ham direkte. Ja. Wa ulil amri minkum. Hvem ulil amr? Nummer 1. Ulil amr, al-ulama. أولي الأمر الأمراء, أولي الأمر الخلفاء. Alle dem som kalder til Allah lige meget hvor de befinder sig hen. Og det er derfor deres adlydelse er afhængig af adlydelse af Allah og hans profet. Og så længe at ham der, lad os nu sige de er en alim, en lærte eller en amir, en leder eller en khalif, en stats hersker, så længe han adlyder Allah og hans profet og kalder til det, så er hans adlydelse wajiba. Er I med? Er I med? Ellers skal jeg gentage det. Wallah, jeg er bange for jer. Er I med? Der er kun en. En her vil sige, jeg er med. Nej. Ulil Amr, det er en amir, en lærte, en khalif. Så længe de her mennesker, eller de her folk, adlyder Allah og hans profet, så er deres adlydelse wajiba. Men hvis de ikke adlyder Allah og hans profet, så er deres adlydelse forkastelig. Hvorfor? Fordi Muhammad s.a.w. siger, La ta'ata li makhluq fi ma'siyat al-khaliq. Man må ikke acceptere en adlydelse af en af Allahs slaver, medmindre han kalder til Allah eller hans profet. Hvis han kalder til ma'siyat, så må man ikke adlyde. Yani, jeg er amir, og jeg er jeres leder, bare for at sige et eller andet. Og jeg siger til en af jer, så siger jeg, gå og dræb ham. Så siger jeg, hvorfor skal jeg dræbe ham? Jamen, fordi jeg har lyst til, at du skal dræbe ham. Så siger jeg, nej. At dræbe er haram. Hvis du skal dræbe, så skal det være en dommer. Læg mærke til, hvad jeg siger. Så skal det være en dommer. Jamen, jeg er i krig, og jeg er i sham. Og jeg kan sige ham der er shub her. Og måske ham der... han er fra al-Ahrar, og måske de forhandler med Amerika eller et eller andet, så vi har ret til at dræbe ham. Sagde vi, nej, det har du ikke ret til. Hvis du dræber ham, så står du foran Allah i Yawm al-Qiyama, at du dræbte en muslim. Og Muhammad s.a.w. siger, drag al-hudud af shubuhat. Kig på, hvis der er en lille shubuhat tvivlsom, og hudud, vi snakker hudud, yani en der stjæl eller ikke stjæl, sagde, nej, han er ikke stjål. Ham der, han har gjort sådan og sådan, nej, han har ikke gjort sådan. De bedste at gøre sådan, er Muhammad, der kom med os til ham og sagde til ham, ja, Rasulallah, zanid. Og profeten af Allah, jeg har lavet zina. Så sagde Muhammad, la'allaka qabbaltaha, måske har du kysset lidt med hende, yallah, smut med dig. Så sagde han, ja, Rasulallah, zanid. Så sagde han, la'allaka, måske du har gjort sådan og sådan.
Og så sagde Mohammed, gå med dig. Så gik han over til hans befolkning og sagde, er fi junun? Er han sindssyg? Er der noget galt med hans hjerne? Og håbede på, at han ikke kom tilbage. Men de fleste af befolkningen nu siger, Allahu Akbar, hukm Allah. Jamen selvfølgelig hukm Allah. Der er ikke noget, der siger, at vi skal ikke have hukm Allah. Men du skal vide, hvordan hukm Allah skal praktiseres. Du skal vide, hvordan hukm Allah skal praktiseres. Og bagefter kom til os, og så sige, sådan gør vi, eller sådan håndterer vi tingene. Så derfor en amir, en lærte, en alim, også en alim. En alim, hvornår har en alim en funktion? Ha, nu spørger jeg sådan der. Hvornår har en alim, en lærte, en funktion? Hvornår skal man bruge en alim? De 10 stjerner spørgsmål. Ja, men jamen, det er ikke det, jeg tænker på. Jeg tænker på funktionen, altså når man skal bruge ham. Hvornår bruger man en alim? Selvfølgelig når han siger al-haq, det er klart. Men hvornår siger man ham der, han er alim? Hvorfor har han fået tildelt en titel, der hedder alim? Og jeg vil gerne fortælle jer, at der er ikke så mange ulama, bare så I ved det. Men hvorfor har man tildelt den der titel til ham og kaldt ham alim? Hvorfor? Sjov, jeg mashayr. Hvad er en funktion? En funktion er, hvordan man kan bruge ham. Og hvad skal man bruge ham? Var der noget med, når man var på 6. fag alim, må man... Nej, vi snakker om en ustaz, men det er ligesom, man er for anerkendt ligesom imam al-Nawawi, alayhi rahmatullah, ustaz al-Nawawi. Men det er ikke det, jeg mener. Jeg mener en alim. Når du siger ham der, han er alim. Når jeg siger al-alim, ham der er alim. Hvorfor skal man kalde ham der er alim? I konflikter mellem mennesker, det er en dommer. Men når du siger en alim, fordi han skal dømme en nawazil. En alim, det er ham, der skal lave fatwa en nawazil. En nawazil, hvad er en nawazil? Noget nyt. Vi har fået en ny sag, som vi hverken i Quran eller i Sunnah kan finde en hadith eller en ayah, som er klar og tydelig. Vi har behov for en fatwa. Så her har du en alims funktion. Og det er derfor, at alim er til at udgive en fatwa. Amen. Så det er derfor en lærte, og ulil amri, det er ham, der skal udgive en fatwa. Så skal han leve op til at være en alim. En amir, en khalif. En amir, en leder, en khalif, en hersker, bestemmende. Er I med? Hvornår man har en alim til at bestemme? Er I med? طيب الشيخ محمد بن عبد الوهاب هنسية والطواغيت كثيرة ورؤوسهم خمسة طواغيت أعمان وتأس هود لذا أعفم طيب فما عديس الطواغيت هنسية إبليس لعنه الله إبليس فبنسى عوهن ومن عبيدا ومن عبيدا وهو راض هم صم بيتلبد وهن عكس التيار ومن دعا الناس إلى عبادة نفسه وهم صم كلا فلق تتلبد هم ومن ادعى شيئا من علم الغيب وهم صم سيا أتهن كنا تأوسيل أس علم الغيب تأوسيل يكون الله دكين بس في كيجا بوري وهن سيا الطواغيت وتيها بفكلا في الطاغوت Og han siger, deres hovedleder er fem, og det er også sandt. Iblis. Iblis er kendt. Det er Abu al-Jinn. Lederen af jinn, eller faderen af jinn. Og jinn er skabelse, som Allah har skabt. Ligesom Allah har skabt mennesker. Og jinn blev skabt før mennesker. Hvornår og hvordan? Hvornår de blev skabt, og hvorfor? Det kunne Allah der vide. Ikke os. Og Allah sagde i surat Sad, vers nummer 78,
وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين. Og Iblis, min forbandelse er på dig til dommedagen. Og Iblis, han var sammen med Malaika, til han afviste, at han skulle lave sujud til Adam. For den skabelse, som Allah har udført på Adam, som Allah sagde i surat al-Baqarah, vers nummer 34. وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ أَبَى وَاسْتَكْبَرَ وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ. وَإِذْ قُلْنَا, da vi sagde, للملائكه til englene, اسْجُدُوا, lav sujud. Sujud, gå ned på knæene, og hoved, og hænder, og benene, لِآدَم, til Adam. فَسَجَدُوا, alle sammen, lav sujud på nær Iblis, benægtet. واستكبر, der blev dannet praleri ind i ham selv, må Allah beskytte os. وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ, han var blandt dem, som er vantro. وَمَنْ عَبِدَ وَهُوَ رَضْ, ham der blev tilbedt, og hvor han accepterer det. Og der er nogle mennesker, de elsker at blive tilbedt. Mange af jer siger, hvordan? Vi har masser af de her mennesker, som blev tilbedt. Er nogen af jer, der ved, hvem kan, hvem af de her mennesker, der elsker at blive tilbedt? Er nogen, der kan komme med nogle eksempel? Ha? Er nogen af jer, der ved, der kender nogle eksempel? Naqshbandi leder, na'am. Flot. Naqshbandi leder, de elsker, at ligesom folk tilbeder dem, laver sujud og rukur til dem. Ophøjer dem. Sætter dem i højere fokus. Shadiliyah har også det samme. Og mange af de her rifa'iyah og alt det der, de har en metode for, at deres ledere nærmest de laver sujud og ibadah til dem. Og de kalder det ikke ibadah, de kalder det taqarrub ila Allah, at man kommer tæt ved Allah. Må Allah beskytte os. Og han siger, وَمَنْ دَعَ النَّاسَ إِلَىٰ عِبَادَةِ نَفْسِهِ. Og ham, som kalder mennesker til at tilbede ham, specifikt. Og det har vi set ofte, at der er nogen, der gør det. Må Allah subhanahu wa ta'ala beskytte os. Og den sidste, ilm al-ghayb, at kende til udsigte. Og ilm al-ghayb er to ting. Nummer et, det er noget, som er tæt. Den er udkendt for en og kendt for anden. Og det er ligesom en nyhed. Jeg kender den, og du kender den ikke. Eller ilm al-mustaqbal, det man kalder noget, som har noget med fremtid. Og det her, det er kun Allah, der ved det, eller en budbringer, eller en profet, eller en engel, som Allah har ligesom vist. Ligesom Allah sagde i surat al-Naml, vers nummer 65, hvor Allah subhanahu wa ta'ala siger, Qul la ya'lamu man fis samaa. قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله. Sig at der ingen der kender til udsætte andet Allah. Og så siger han, وما يشعرون أيان يبعثون. Og de kan ikke føle hvornår de bliver sendt. Al ilm al ghaib, desværre der er mange mennesker der tror at ilm al ghaib er begrænset på den forstand at nogle mennesker de kan have det at vide. Ligesom Naqshbandi tariqa og nogle af de øvrige, og de er løgn. Allah siger i surat al-Jin, vers nummer 26, frem til 27. Alimul ghaibi, fala yudhiru ala ghaibihi ahada. Alimul ghaib, ham der kender til usid, det er Allah. Fala yudhiru ala ghaibihi ahada. Allah viser ikke hans usid til nogen. Illa man irtada, det er kun ham som ønsker, min rasul, er en budbringer. فَإِنَّهُ يَسْلُكُ مِنْ بَيْنِ يَدَيْهِ وَمِنْ خَلْفِهِ رَصَدًا. Og alt hvad der kommer, de kommer mellem hænderne af Allah subhanahu wa ta'ala. Og Allah subhanahu wa ta'ala siger i surat al-An'am, vers nummer 50, قُلْ سِي لَا أَقُولُ لَكُمْ عِنْدِي خَزَائِنُ اللَّهِ. Se, at Muhammad siger, at jeg har ikke skæbne af Allah subhanahu wa ta'ala. وَلَا أَعْلَمُ الْغَيْبِ. Og jeg kender ikke til udsigte. ولا اقول لكم اني ملك يسيه لك يعني ان ملك ان انجل ان اتبع من يعي فليا الا ما يوحى الي هي فو سوره الانعام هل خيس بعدين تصير سوره الجن 62 تشوف وصير الف فعلا مو الله سبحانه وتعالى بلوسه هنس قبر من دي بيست
ومن حكم بغير ما أنزل الله. الله أكبر. فتم صمتما من أن الحكم إلى الله حكم. الله أكبر. هنسية طواغيت خمس ورؤوسهم خمسة تفهم نمائت إبليس نمائت عبد ومن عبد وهو رات نمائت شو هم دبدو تلبيت وهن أكسبتيري ومن دعا الناس إلى عبادة نفسه وهن صمكلا من سكنت تلبيهم ومن دعا ومن ادعى شيئا من علم الغيب هن كانت رؤوسه نمائفهم ومن حكم بغير ما أنزل الله وهن صمدمهون الله حكم. الله أكبر. والله nogle gange jeg undrer mig lidt over om de her madakhila har læst Muhammad ibn Abdul Wahhabs bøger. Jeg undrer mig det, og jeg tror ikke de har. Og hvis de har læst det, så har de i hvert fald dækket en del over, hvor Allah beskytter os. Og han siger, وَمَنْ حَكَمَ بِغَيْرِ مَا أَنزَلَ اللَّهِ طيب. Men hvorfor siger han sådan der? Hvis du kigger i surat al-Tawba, vers nummer 31, hvor Allah subhanahu wa ta'ala siger, اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون الله. اتخذوا دي هتال احبارهم داس غبينه ورهبانهم داس بخاصه اربابا من دون الله كور استنفع الله والمسيح ابن مريم والمسيح ابن مريم ايسوس سن اماري سن مريم وما أمروا تيكلو بيت أنن تل إلا ليعبدوا تل أتسك تلبل إلها واحدة كن إن قول لا إله إلا هو إن قول أنن هم سبحانه عما يشركون سبحانه بالسين ذا هم بديسم دي دان الشرك بو. الله سبحانه وتعالى han advarer, at man følger rabbiner. At man følger præster. Og det er det samme, når vi har rabbiner, og vi har præster, som misvejleder mennesker fra den sandfærdige vej, så skal man ligesom advare imod de her typer. Fordi, når de begynder at snyde og bedrage i Allahs din, og det er derfor, Ali ibn Hatim, han sagde til Muhammad sallallahu alaihi wasallam, إنهم لم يعبدوهم ده هن ليست عند آية سسي علي بن حاتم إنهم لم يعبدوهم ديها منسكا هايك تلبيهم ديها منسكا هايك تلبيهم ودن فدي علي بن حاتم ده هن كيجل بوده سس كيجل هن بوده سمعام أت أت ديها منسكا بليك تلبيت تلبيت أفهم تلبيت أنا إن الله من de siger, at rabbinerne og præsterne har ikke gjort noget. De har hverken kaldt folk til ibadah. Ham der, præster og rabbiner har ikke bedt folk om at tilbede. Så siger Muhammad til ham, بَلْ إِنَّهُمْ حَرَّمُوا عَلَيْهُمْ الْحَلَالِ Men de har gjort det der halal til at være haram. Allahu Akbar. Er de her sådan der? Naam. وَأَحَلُّ لَهُمُ الْحَرَامِ Og de har gjort det der halal til at være haram. فَاتَّبَعُوهُمْ Og de følte efter dem. فَتِلْكَ عِبَادَتَهُمْ إِيَّهُمْ Og det er deres tilbedelse. Allahu Akbar. Yani hvis jeg følger en sheikh, læg mærke til hvad jeg siger her. Hvis jeg følger en sheikh, og jeg ved den sheikh, han er forkert på den, og jeg følger ham, kan de føre til kufur? Hvad siger I, ja, mashayikh? Ha? Hvis jeg ved, den sheikh, han fører en fatwa, som er haram, hvor han laver halal til haram, og den er klar, og jeg følger den, kan det føre til shirk? Kan det føre til kufur? Svarer jeg. Hvorfor? Fordi det er det samme konto. Når kuffar eller rabbiner og præster kan forføre folk til shirk, så kan det også ske i vores din. Og det er det, Sheikh al-Islam ibn Taymiyyah, han siger, alayhi rahmatullahi, hans fatawa.
إذا بدل العالم فتواه لهواه أو لحاكم. يعني بس إن عالم هنسكيف سين فتوى بقرون اللست heller på grund af, at han vil gerne gøre ham præsident eller leder tilfreds, og han ved det forkert, så er han kafir. Så er han kafir. Allahu akbar. Hvis vi kigger i surat al-Nisa, vers nummer 60-65, hvor Allah subhanahu wa ta'ala fortæller i den smukke surah. Jeg håber, de fleste af jer I kigger på den og kigger i tafsir i min kathir, og også i nogle øvrige tafsir, men tafsir i min kathir er rigelig. Hvor Allah subhanahu wa ta'ala siger, Alam tara ila alladhina yaz'umuna, kan du ikke se dem som hævder, annahum amanu, at de hævder, at de er troende, bima unzila ilayka, med det der blev nedsendt til dig, wa ma unzila min qablik, og det der blev nedsendt før dig, yuriduna, deres ønske, أن يتحاكموا إلى الطاغوت سلام دي أتخون بدي دوها أدي دبلو سنت فاتاي من أليفل دي بلغان ها أتسل في دمنين سكال تطاغوت يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أميروا دي بلي بأودغال أن يكفروا به الله بيضهم دي أدي سكال دان كفر بول ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا نو الشيطان أن ينسك أن مسويلدن på din langst fjerneste vej وإذا قيل لهم تعالوا hvis der blev sagt til dem kom إلى ما أنزل الله til det som Allah har nedsendt وإلى الرسول og hans profet رأيت المنافقين نو ser du de der munafiqin hykler يصدون عنك صدودا de begynder go og finde nogle andre veje فكيف إذا أصابتكم مصيبة بما قدمت أيديهم hvad så hvis de blev ramt af en katastrofe med det som de selv har optjent ثم جاءوك og de vender tilbage til dig يحلفون بالله de sværger ved Allahs navn إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا de vil ønske kun at der skal være gode gerninger og vi bliver ligesom rettet på den rette vej يعني vi ønsker ikke shit men vi ønsker at vi kommer på den rette vej يا الله ligesom nu vi ønsker ikke demokrati vel Hvad ønsker vi så? At muslimerne får deres rettigheder? Wallah, der var en, der sagde til mig, Ja, sheikh, wallahi, muslimerne, kig, hvad der sker med dem. Vi ønsker, muslimerne får deres rettigheder. Så sagde deres rettigheder via shirk. Deres rettigheder via kufur. طيب. Så siger Allah, أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم. Allah ved, hvad de har i deres hjerte. فأعرض hold jeres ører rigtig stive فأعرض hold dig væk fra dem فأعرض عنهم hold dig væk fra dem وعظهم advar dem وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا fortæl dem om dem hvad de har og hvad de bygget på وما أرسلنا من رسول og hvad vi har sendt af en profet إلا ليطاع til han bliver adlyd بإذن الله med Allahs adlydelse ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم تديها أنتشوك سوسيل جاءوك دي كم ترى فاستغفروا الله تيها بيد الله هم تلقيلس واستغفر لهم الرسول والله تلقيت مص لوجدوا الله توابا رحيما بس دي فانت بيتهم أبيد هم تلقيلس صحر ذاين أوبن دافون من تيها ريكيون فلا وربك لا يؤمنون الله أكبر نكما دمنين Hvorfor? Fordi shirk og tughyan sidder fast i deres hjerte. Så siger Allah her, Fala wa rabbika la yu'minun. Sværgning ved Allahs navn, de her mennesker vil ikke adlyde. Hvad? Hatta yuhakimuka, til de kommer til at dømme blandt hinanden. Med det de har. Fima shajara baynahum, hvad de er uenige om. Thumma la yajidu fi anfusihim haraj. Du kommer med en dømning, Muhammad, og de føler, at den dømning matcher dem. Mimma qadayt, at de du har dømt, ويسلم تسليما نعم نو اكسبتير في فدي دي ماتشا فوس من فيس ديك ماتشا فوس سو اكسبتير فيك Hvad er det, der står i den ayah? Den ayah advarer med hensyn til at skifte Allahs hukum min an hukum. Kort og kontant. Men hvad er der ikke mere i det? Jo. Allah siger, lad være med at snyde, lad være med at bedrage, lad være med at skifte. Dem, som skifter og begynder at vælge noget andet, de er munafiqun. Om I kan lide det eller ej. Du kan komme med alle mulige, og det er derfor, jeg har sagt det, og jeg bliver ved med at se det. Vi har
Hvis I skriver på et stykke papir, så skal I skrive al-iman. Og modsætningen af al-iman er al-kufur. Skråstreg al-shirk. Nedunder så skriver I al-halal. Al-haram. Så al-iman, al-kufur og shirk. I kan ikke bare bytte mellem de to og så skrive halal og så shirk. De er to forskellige emner, der har ikke noget med hinanden at gøre. Iman, kufur og shirk, modsætning er det halal, haram. Du kan ikke få shirk og kufur til at hoppe en stadie ned. Lad os nu sige, de er haram. Vi siger shirk haram, kufur haram. Så hopper den ned i haram stadie, og så får den ligesom, ligesom du skriver en lille cirkel, så skriver du shirk. Ha? Så dækker du shirk med en omring, der hedder haram. Og så bagefter dækker du den der ring til at kalde halal. Fordi du har lagt en halal ring omkring det. Og bagefter så lægger du en større ring, der hedder iman. Så kigger du på alle de ring du har. Det er 1, 2, 3, 4. 4 ring. Hvor du skriver, at din handling er iman. Yani demokrati for eksempel. Demo er iman. Og når du laver iman, så er det fordi det er halal. Og når det er halal, så er det tilladt. Men hvordan har du lavet haram til halal? Det er en omvending af en handling. Du har lavet en omvending af en handling. Det kalder istihala. Istihala i fiqh. Istihala. Istihala. Men hvordan kan man lave istihala? Istihala i fiqh er ikke, når det gælder kufur og shirk. Istihala, når det har noget, som er noget haram, afhængig af mængden, som blev blandet med noget andet, og hermed har man istihala. Men ikke shirk og kufur, hvad du... Det der mixeri, det duer ikke i sharia. Altså, kan I følge mig, eller... Snakker jeg for mig selv? Kan I følge mig? Kort og kontant. Jeg gør det sådan hurtigt. Når du har to forskellige stadier, du har iman og kufur og shirk, og nedunder har du halal og haram. Du kan ikke mixe mellem de to. Det kan du ikke. Du kan ikke mixe mellem de to. Det de har gjort, de har taget shirk og kufur, pakket det ind i en gave, og så lagt noget omkring det, som dufter godt, og så skal vi ligesom begynde at slutte. Kort og kontant. Der er ikke så meget i det. Det er ligesom prøv at vise, hvordan det her, de prøver at få os til at acceptere, at vi er ligesom blandt dem, som sluger alt fra kuffar. Taib, der er mange af jer, der siger, ja, sheikh, Allah subhanahu wa ta'ala siger i surat al-Ma'idah, وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللَّهِ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون. Er det ikke rigtigt? Surat al-Ma'idah starter med 33 og 45 og 47. Så siger de der, de er Bani Israel, og Bani Israel, Allah har ikke dømt dem for at være kuffar. Hvordan skal man forstå det? Nej. Når Allah subhanahu wa ta'ala har brugt al-tarif i al-ism, hvis du siger al-kafirun, al-zalimun, al-fasiqun, så er det stor kufur. Om I kan lide det eller ej, så siger det med hadith Ibn Abbas, vent. Lad os nu kigge på tafsir først og bagefter. Indikere hvad det Ibn Abbas og Ibn Umar og mange ulema siger om den tafsir. Amen? Lad os nu kigge. Et hvert ord i Qur'an, som Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah siger, som har fået al-at-ta'rif, al-at-ta'rif, så er det kufur akbar, den store kufur. Tayyib, hvordan skal man forstå det? Jamen Allah har nævnt al-kuffar, at al-kuffar er zalimun, ligesom i surat al-Baqarah, vers nummer 254. Skal det betyde, at det er en lille kufur eller en lille zulum? A'udhu billah. Allah siger, at kafiruna humu zalimun. Kafirun, det er zalimun. Tayyib. Og med hensyn til fasiqun, Allah siger i surat al-Tawbah, vers nummer 84.
Han siger, innahum kafaru billahi wa rasulih. Det har dannet kufr på Allah og hans profet. Wa matu wa hum fasiqun. Og da de døde, hvor de er fasiqun. Yalla. Det vil sige, at når de døde som fasiqun, lille fisk. Innahum kafaru billahi wa rasulih. Og da de døde med lille fisk. Og det er derfor, de ser sjove nogle gange, når man diskuterer med murjia. Og murjia på de bane er faktisk mærkelig, fordi når du indikerer til nogle af ayat, så forstår det ikke hensigten med det. Men det er lige meget. Hvis du kigger i disse ayat, det er kufr al-akbar, al-zulm al-akbar, al-fisq al-akbar. Den store kufr, den store undertrykkelse, det vil sige, og den store fisq, det vil sige en stor handling af fisq, hvor man siger halal laver om til haram. طيب. Hvordan kan det her være lille fisq, og lille zulm, og lille kufr? Hvem ved det af jer? Er nogen af jer, der kan fortælle mig lille kufr? Hvordan kan det blive lille kufr indikering til den ayat? يلا يا مشايخ شو اسبع لي اجن لقد اصاوى الهمي طيب اسبع ودن نغشي ومن لم يحكم دم سميك دمى من الله سلو فأولئك هم الكافرون دي كفار دي ستور كفر مش نعرف هم ستور كفر من شيء ونو أتي هي إن ليل كفر ونو كمان شيء أتبلو دانا إن ليل كفر في الشريعة يتمنية إي إت رفعان إتلان رفعان نعم كيلة على الشريعة من غيجين تندوم من أنا إن والله أون بعض بستمسية سأدي كفر دون كفر بخصيص Hvis vi har en sharia-land, lad os nu antage her, vi har Palæstina, bare for at se et navn, Palæstina har sharia-dom. Alt i sharia derover er islam. Men ham dommer har fået en sag, og den der sag, det er en bror, der har bedrivet hår. Ha, han er kommet ind til dommeren, og dommeren de familie, så siger dommeren til ham, jamen din kilder, eller de der er imod dig, er ikke klar. Du bliver bare ligesom fængslet lidt, og så kommer du ud igen. Allerede her, der er der en ændring. Men hvis dommeren, han ændrer altid på Allahs lov i henhold til lyst, så er han kafir. Men hvis han afviger fra Allahs lov på grund af maslaha eller rashwa eller noget lignende, så er det kufr duna kufr. Og nogle sahaba har dømt, hvis man tager imod rashwa som en dommer og afviger fra haq som en kafir. Det vil jeg gerne fortælle jer. Det er det. Og det er derfor, mange ulama stak af for at være dommer. Stak af for at være dommer. Fordi Muhammad s.a.w. siger, al-qudatu thalath, tre slags dommer. En i Jannah, og resten de to i helvede. Og det er derfor, at det er vigtigt for os, at vi forstår det her. Vi forstår det her, og vi ved, hvad det indebærer. Hvis vi har en sag, hvor en person, han dømmer i henhold til lyst og begær, også mellem par, så er det ikke hukm Allah. Yani, der er mange mennesker, de henter bare en og siger, hvad er forskel, hvad er problemet her mellem mig og min kone? Ham der, han ved ikke noget om islam. Så dømmer han. Så ham der, han dømmer i henhold til tagut lov. Klem lige det der, vi har ikke en dommer, der ikke er din stærkeste holdning. Prøv at komme af med dine tanker om det, hvilken er den stærkeste. Det er ikke det, der afgør. Det, der afgør, at forstå principperne. Det, der afgørelse er at forstå principperne. Det er det, jeg går mest op i. Derfor er det vigtigt at forstå, at hukm Allah, at acceptere og praktisere Allahs hukum, er et must, og det skal man kunne. Og vi er nået til, ligesom her, vi tager lige, er det i orden, jeg fortsætter, jeg mangler ikke så meget, jeg mangler 10 minutter, så er jeg færdig, er det i orden? Jeg spørger lige op fra og ned, er det i orden, jeg kører 10 minutter, så tager vi jeres spørgsmål. Vi tager lige 10 minutter, jeg kører de sidste igen, og så slutter vi af med usul al-thalath, så er vi færdige. Og så laver vi en salatpause, så beder vi, og så tager vi jeres spørgsmål. Er de i orden? Eller vi kan også tage 10 minutter,
tager vi spørgsmål, så kan vi ligesom afslutte, og så beder vi. Der er ikke noget galt i det. Hvad siger de andre? Ilhamin siger ja. Hvad siger de andre? طيب, hvad siger de andre, ja, mashayikh? Ja. Jeg vil gerne... Ijma. Khair, der er ijma. Alhamdulillah. Barakallah fi. طيب, ففعلا علي رحمة الله شيخ محمد هنسية والدليل قوله تعالى لا إكراه في الدين قد تبين الرجل من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى هنسية سورة البقرة في عصر مطرون سكسال تخس بيبيس لا إكراه في الدين ما مويك بوتوين فولك تلات أكسبتيا إن دين وتشكى بيديسا فوكلا ودن ودن ممنك تاين تاين بيسس بيتن هيا La ikraha fi ddin. I Medina, eller Ansar, hvis de ikke fik nogen børn, så havde de den her tanke. De havde den her tanke, at man hvis man ikke fik en drengebørn, så kunne man ligesom lave en offring. Vil jeg sige, hvis jeg får en dreng, så vil jeg give det til Yahud, så de kan opdrage ham. Og så ligesom man har fået en dreng. Og så hver gang de fik en dreng, så har de lavet nadhir, lovning til Allah. Og så lavede de nadhir, da de fik en dreng, så sagde de, når jeg får en dreng, så vil jeg give de der barn til Yahud, så Yahud kunne tage imod det. Og her, da de kom til islam i Ansar, så deres børn blev opdraget af Yahud, og de var ligesom i deres religion, i deres din. Og så prøvede de ligesom at få dem til islam, fordi nu følger de islam. Så Allah nedsendte den ayah og sagde, La ikraha fi din. Man må ikke påtvinge andre til at acceptere en anden din, end det som de følger. Og når vi kigger på det, så siger efterfølgende Allah, قَدْ تَبَيَّنَ الرُّجْدُ مِنَ الْغَيِّ قَدْ تَبَيَّنَ الرُّجْدُ مِنَ الْغَيِّ. Man kan sige, Ar-Rushud, fornuften fra Ghaj, de som er ligesom de man har indvendigt. Ar-Rushud, ligesom Salima, altså der er noget som er klar og tydelig. Og Al-Ghaj, hadfuld, noget som man bærer indvendigt. Eller noget som er mørk, noget som er sort, eller noget lignende. فَمَنْ يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ Dem som danner kufur بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِنْ بِاللَّهِ Og tror på Allah فَقَدِ اسْتَمْسَكَ Så har de holdt on that بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَ عُرْوَة Det betyder en knud som er al-wuthqa som holder fast i at når du tager fat i den så kan du bruge den og det er derfor dem som klatrer når de binder en knud så skal den knud være god knud det skal være tyk så når du holder for den så kan du ikke glide. Og det er derfor Allah siger, la ikraha fi din, man må ikke ligesom påtvinge andre til en anden din, قَدْ تَبَيَّنَ الرُّشْدُ مِنَ الْغَيِّ Man kan se de gode fra de dårlige, طيب فَمَنْ يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ Dem som danner kufur بِالطَّاغُوتِ Og tror på Allah, er ligesom en person, der har taget fat på et ræb, hvor selve knuden er fastgørende. Og han bruger en hadith, hvor han siger, عليه رحمة الله, رأس الأمر الإسلام, husayli, husaylig kaldelse for tingene af islam. طيب, وَعَمُودَهُ Søjlen for det er salat. وَذُرْوَةُ سَنَامِهِ الْجِهَاد Beskyttelse for at alt det her harmonerer med at al-jihad er en beskyttende for islam, tawhid og salat. Og så fordi den her din skal have en jihad base. En kriger, nogen som kalder til Allah, så man kan forsvare Allahs din, subhanahu wa ta'ala. Med Allahs hjælp, subhanahu wa ta'ala, så har vi afsluttet al-usul al-thalatha. Jeg er meget taknemmelig til Allah, subhanahu wa ta'ala, at vi har været igennem, alhamdulillah. Nu er jeg helt serien færdig. Må Allah, subhanahu wa ta'ala, belønne jer alle sammen for jeres ligesom tålmodighed over mig. Jeg har brugt et stykke tid på det, men alhamdulillah, nu har vi været usul al-thalatha, optagelsen ligger på nettet, alhamdulillah. Hvilken nummer har vi nået, Sheikh? Jeg kan ikke huske,